Hej og velkommen til min grotte. Ja, der er en grund til, at jeg ikke har lavet nogle YouTube-videoer på det sidste, og det er egentlig meget simpelt, men det kan I se efter introen. Hej, lige en lille hurtig update, hvorfor der ikke er kommet nogle videoer ud på det sidste. Og det er simpelthen, fordi jeg har fået den her lille marker. Og han har sgu taget for meget tid, til vi kan få tid til at lave videoer. Så lad ham fejre med dig. Ja. Åh, du er træt. Ja, lille baby. Så. Ja. Der går nok lidt tid.